Velkommen tilbage til 2B, som har været i USA i 3 måneder. Hvad startede I med? Vi startede med at tage til New York. Der gik vi egentlig bare rundt og så Ellis Island. Ting. Vi var på virksomhedsbesøg ved Nordea, og vi var på rundtur til Frederiksgrunden og Ellis Island. Ellis Island. Så også Tenement Museum. Hvad lavede I så bagefter? Hvor tog I hen? Til Washington, D.C. Yep. Ja. Der var vi inde at se Det Hvide Hus. Så var vi også... Vi var også på cykeltur i New York, faktisk. Nå ja, det glemte vi at sige. Ja, det var vi også. Men i Queens. Washington... Rundt omkring Queens. Der så vi også Verdensbanken. Hvor tog I så hen for at gå i skole? Altså, vores klasse, vi tog til Seattle, og den anden klasse tog til Pennsylvania. Ja. Og så vi gik på Green River Community College i Auburn, lige under Seattle. Om skolen. Om skolen. Det var anderledes. De er meget imødekommende. Det var nice. Ja, det var det. Jeg kunne godt lide at gå i skole dernede. Vi fik vildt høje karakterer i hvert fald. Ja. I forhold til herhjemme. De havde ikke så høje krav, og så var det meget multiple choice tests, vi havde. Hvad havde I andre fag, end I har herhjemme? Kultur. Ja, Kultur. Kultur. Ja, kultur, det havde vi. Det skulle vi ligesom afslutte det år. Det er det tidspunkt, vi kommer til at have kultur, så kan vi komme op i eksamen i det, ikke? Så det var rimelig vigtigt, at vi gik meget op i vores kultur derovre. Hvor sov I hen? Hos forskellige værtsfamilier. Så var der nogen, der boede alene, og så var der andre, der boede 2 og 2, og så var vi sådan... Ja, vi boede 3 vi boede sammen. 3. Jeg tror, jeg var de eneste, der boede 3 sammen. Okay. Hvad var den største oplevelse? For mig og Simon var det nok at være inde og se Seahawks spille. Det var en helt vild oplevelse. Det var det i hvert fald. Men det var også bare at se kulturen sådan. Se forskellen mellem den danske kultur og den amerikanske kultur, hvordan mennesker opfører sig i forhold til hinanden. Hvad er den vigtigste forskel mellem danskere og amerikanere? Jeg tror, det er sådan lidt, vi er alle sammen lidt enige om, at amerikanere de er meget mere venlige. Mere velkomne. Ja. Når man sådan bare gik på gaden, så mødte man for eksempel en amerikaner, så hilste de bare der om morgenen. I forhold til i Danmark, hvor man måske ikke lige hilser på folk, man ikke kender. Hvor har I ellers været henne, mens I var i USA? Vi havde nogle sådan ferier, sådan, hvor det var... Jeg tror, den ene, det var Thanksgiving, og den anden, det var sådan Veterans Day, hvor vi havde 4 dage fri. Inklusive weekenden, ikke? Og så var der nogen, de valgte at tage til... Hawaii. Og LA var der også nogen med, og Canada. Nej, Canada, ja. Canada, det var nok det koldeste sted. Ja. Folk, de valgte at rejse, det var meget fedt.